Jeg hedder Christian Stadil, og jeg har en virksomhed, som hedder Torniko, hvor jeg også er administrerende direktør. Og det er noget, så Oldschool som et konglomerat kendetegnet ved, at vi har med mange forskellige brancher, segmenter og produktgrupperinger at gøre. Jeg hedder Ilse Jacobsen. Jeg har firmaet Ilse Jacobsen Hornbæk, og det har jeg haft i 22 år. Jeg har altid været iværksætter, altså fra jeg er blevet født, fra jeg var lille, af jeg har haft mit første job, da jeg var 6 år. Så det gen har jeg, det er det, der har drevet mig til at lave de ting, som jeg laver i dag iværksætteri er grundlæggende kendetegnet ved, at det er det at, at, at starte noget op øh, fra bunden. Det er noget med at finde på, det er noget med at få en idé, men ideen, der ligger i skuffen, er ikke værksætteri. Det er ideen, som tages ud af skuffen, og som også man, man manifesterer ude i den virkelige verden. Det er ideen, som også skaber værdi. Altså en, en dygtig iværksætter er en, der absolut har et drive. Hos mig er det helt klart øh, viljen, hos mig, der skaber styrken. Og den er vigtig. At man skal tro på sig selv, at man har styrken. En anden idé, en ting, og som jeg også synes er rigtig, rigtig vigtig, i det her, det er, at man ligesom får lavet en handlingsplan eller en strategi for, hvad vil man med den idé? Hvor, hvorfor har jeg lavet den? Altså hvis jeg skal komme med tre øh, gode råd, eller i hvert fald nogen, der ud fra mit perspektiv er, er gode til øh, kommende iværksættere, så vil det blandt andet være det råd, at det at være iværksætter, det, det, det kommer, altså iværksætter kommer i mange forskellige shapes and sizes, mange forskellige størrelser. Noget andet det her med, som er måske endnu vigtigere, at iværksætteri oftest er noget, der opstår, når du finder på en måde, hvorpå du kan optimere på det, du sidder og laver i forvejen. Typisk som lønmodtager. Lund, og for det tredje, iværksætteri, og når det drejer sig om iværksætteri, så er noget af det vigtigste at teste produktet, før du øh, går til markedet med produktet. Hvis du sidder i iværksætter, hvis du har en idé, og hvis du ser, at der er nogen, der har lavet det samme i forvejen, så lever med at droppe idéen, for det kan være, at du kan differentiere dig i forhold til det produkt, der er der i forvejen. Der er så mange dygtige unge mennesker rundt omkring i verden i dag, så hvis man vil frem, så må man altså selv muse på for at komme det